God aften og god eftermiddag. Jeg har simpelthen lige været varmt badet og blevet barberet. Jeg kører Train Simulator igen. Det var så meningen, at jeg skulle have en pause med det. Men det gjorde jeg så også. Det var så bare en pause med det der åndssvagt lange godstog. Så, men klokken er 2:05 nu. Jeg kører stadig, der står pause, hvis den ikke er crashet. I strømmen på det der kamera var flat, så tænker jeg på lige at lade op og begynde at uploade. Så der er en masse der uploader nu. Jeg tænker ikke få noget at spise i dag. Jeg er træt og sådan noget, fordi jeg har jo lavet 500 videoer. Med det der Train Simulator på under 14 dage eller sådan noget. Så jeg tænker på lige at spise noget et eller andet der. Så meget, jeg skal spise noget, den skal spise den agurk her. Skal jeg tror, den er ved at være færdig. Jeg skal spise noget pikantost med agurk på. Så skal vi lige have noget mere råbrød op. Lad os tage det her. Der er lidt pålæg her, der er lidt løbostang og pålæg, så er det usikker bare nede i Lidl. Men jeg kunne tage til Lidl og sælge flasker, og så købe sådan en pakke toastbrød. Sådan en billig pakke toastbrød til 10 kroner, så kan jeg få nogle lidt penge tilbage. Jeg kan bruge til nogle noget slik og chips i februar måned eller noget andet. Men jeg har så set mad til januar og februar. Så jeg skal bare lige have lidt ekstra brød, og så måske en bakke leverpostej eller to. Så det kunne jeg også bruge min flaskepenge til. Men jeg har stadig nogle hævet 800 kroner for over et måned siden, det har jeg stadigvæk. Men problemet er, at hvis jeg bruger de 800, så har jeg ikke hævet nogen igen. Ja, det kan jeg så godt, for så tømmer jeg jo så min kasse lidt igen, jo. Fordi jeg har minus 300 i januar og minus 500 i februar. Så må se om næste uge kan se, om der kommer nogle YouTube-penge. Så, men jeg har så i hvert fald været badet nu og blevet bedre, så kan jeg da forklare mig til weekenden. Så jeg vil gå ud og få noget at spise.